Det her er en kort introduktion til, hvordan du tråder symaskinen ned på Skjernvej. Som I kan se, så er vores symaskine hernede, det er sådan en, der hedder en Singer Tradition. Og når du skal til at tråde sådan en maskine som den her, så skal du have både en overtråd klar, det er den her, og en undertråd klar, det er den her. Maskinen her, den har en bakkeknap, eller en, når man skal køre baglæns, for eksempel hvis man skal hæfte. Og så er spolhuset, som vi skal snakke mere om senere, det er herovre. Når man skal bestemme, hvad for en type sting man syr med, om man vil sy det hedder zigzag eller lige ud, så skal man over og regulere maskinen på den her knap. Og hvis man skal regulere længden på selve stingene, hvor store eller hvor brede de skal være, så skal man regulere det på den øverste knap herovre. Knappen heroppe skal man som udgangspunkt ikke røre ved. Det er sådan en knap, som bestemmer trådspændingen. Når du skal have sat overtråd på, så starter du, som du kan se på billedet der, med at sætte selve overtråden på. Den her pind, som sidder heroppe for oven. Og så sørg for at gå fast i selve tråden her. Tråden fører du så fra selve spolen herover bagved og ud til siden i første omgang. Herefter fører du den ned i den rille her, hvor der står 2. Fortsætter nedad, til du når 3-tallet hernede. Og som du kan se her på 3-tallet hernede, så fører du den rundt om her og videre op til 4-tallet, som er sådan en krog, der sidder heroppe. Du skal føre tråden op bagved her og ned i krogen. Hvis ikke du kan se krogen, når du tråder maskinen, så kan du, som du kan se, min hånd er herovre i højre side. Der sidder sådan en rund knap. Den kan du dreje på. Og så kommer krogen til syne her. Og så kan du føre tråden ind i krogen. Når du så fører tråden ind i krogen, så fortsætter du ned. Fører tråden ned her til 5-tallet. Som du kan se her. Og så sørger du for, at du har lige lidt ekstra tråd, så der hiver du lidt i sytråden, så du får lidt mere tråd at gøre med. Tråden fører du nu ind i den krog, der sidder herinde. Som du kan se her, det kommer heroppe fra. Så fører du den ind i krogen og ned her. Og så klipper du tråden, så du er klar til at tråde selve nålen. Det kan godt drille lidt, og det kan være lidt svært at lige få tråden på plads i første omgang. Men når du så klipper tråden, så bliver det lidt nemmere at tråde selve nålen. Og så er du klar til at tråde nålen. Det foregår altid forfra. Når nålen er trådet, så fører du tråden ned i trykfoden, som sidder her. Ned gennem trykfoden. Og så lægger du den her om bagved. Nu har du trådet selve overtråden, og nu skal du i gang med at tråde undertråden. For at du kan komme til det, så er du nødt til at lige skal åbne selve spolhuset. Og det gør du ved sådan at herfra hive den lem ud der her. Og når du gør det, så kan du se selve spolhuset herinde. Det du skal have fat i første omgang, det er den der. Og den får du ud ved at hive lige så stille i den her ting, som ligner noget, man åbner en dåsecola med. Det I kan se her, det er selve huset, som undertråden skal i. Undertråden, når du skal den lagt ned i selve huset her, så er det vigtigt, at den ligger, som du kan se her på bordet. Tråden skal ligge sådan, at
Det ligner et omvendt sekstal. Et spejlvendt sekstal. Nu skal du så have selve undertråden ført over i huset. Og det kan du så se her. Der er ved at putte undertråden ind i selve trådhuset, som ligger der. I kan se tråden her, og den skal føres ind i den lille revne, som I kan se her. Det er vigtigt at have lidt tråd at arbejde med, så derfor er det godt lige at få hævet lidt ekstra tråd ud. Tråden skal nu føres ind under den her metalklap, som ligger her. Sådan, så den kommer ind i det her aflange hul, som er i selve spolhuset her. Så er du faktisk klar til at sætte selve huset her på plads inde i den nederste del af symaskinen. Så er du klar til at sætte selve spolhuset på plads inde i den nederste del af maskinen. Og det vigtige, eller det der er væsentligt lige her, det er at sørge for, at den aflange pind, som er på selve spolhuset, at den kommer ind i det hak, som passer til den. Det hak, jeg taler om, det er det hak, der er lige her. Og så skal man sørge for, at selve tråden ligger her. Når du har sat den ind, så skal du give den et ekstra lille skub, og når du hører sådan en kliklyd, så ved du, at så sidder den som den skal. Ligesom I kan se på billedet der sidder den ikke som den skal, så der er det vigtigt, at man lige regulerer den lidt, så det kommer til at passe. Så er spolen på plads nede i spolhuset hernede. Og nu skal jeg så til at sørge for at have selve undertråden, som I kan se her, til at komme op af de huller, der er her. Og det gør jeg ved at hive i overtråden en lille smule, og dreje samtidig med på den store knap, som sidder herovre i højre side af symaskinen. Når jeg drejer på den knap herovre, så går nålen ned igennem, ned til spolhuset, og fanger undertråden. Som I kan se på billedet her. Der har jeg drejet på nålen, eller drejet på knappen, så nålen har været hernede. Og i det nålen har været dernede, der har den afleveret overtråden hernede, som I kan se der. Og når jeg så fortsætter med at dreje på den store knap over på højre side af maskinen, så kan jeg så ved at trække i den her overtråd her, fange undertråden med op. Og det kan I se her. Her har jeg trukket undertråden med op ved at trække i overtråden. Så tager man en saks, eller en nål, eller en pincet, eller hvis man har fingre til at kunne fiske den ud selv, så hapser man lige den lykke, der kommer op der, og trækker den ud, sådan så den tråd hernede fra kommer med op. Og som I kan se her nu, så er både overtråd og undertråd nu klar. Og så er du klar til at sy. Rigtig god fornøjelse.